vil nedsætte Danmarks CO2-forbrug. Det vil vi gøre ved at nedsætte afgiften på biler, så den gennemsnitlige dansker har råd til at køre miljøvenligt. Vi vil få strøm fra grøn energi. Vi vil arbejde på at mindske forbrændingen af fossile brændstoffer og udskifte den med vindmølleenergi. Vi vil forbedre Danmarks skolesystem og derved øge uddannelsesniveauet. For vi tror på, at et klogere Danmark er et bedre Danmark. Jeg er formand for Fremtidens Parti, og vi kæmper for din fremtid.